Halløj Sovs, og velkommen til Thors spørgehjørne. Og i dag, der vil jeg gerne sige tak til jer alle sammen. Og der er mange requests fra, hvornår jeg drikker de ølbongs. Og det vil blive i morgen, og jeg glæder mig rigtig meget til at vise til jer alle sammen. Så jeg har fået et lille spørgsmål fra Magnus Nørgaard, som spørger mig, har du ikke råd til et bedre webcam? Og det vil jeg så få min gode gæste webcam vlogger Andreas Jacobsen til at svare på. Andreas, du tager den her. Dude, that question, dude. Nå. Jamen, han har lagt sig til at sove, men det er fordi jeg er gået op meget i en serie på det sidste, som hedder Conan the Barbarian. Fordi jeg selv føler mig lidt som en viking. Så hvis I gerne vil lidt nærmere ind på det med vikingen, så skal jeg nok svare på det. Nej, Farvel også.